Hej og velkommen til Road to Division 1 episode 2. Og som I kan se oppe i venstre midt, så har vi købt Matt Jarvis med 87 pace. Og i venstre bak har vi købt Cesar Azpilicueta, som spiller for Chelsea. Og han er også god så. Og nu skal vi finde vores første kamp. Og håber vi kan få 3 point i Division 9. Og hvis I ikke har set den første video, så vandt vi Division 10 titlen. Så også like den og kommenter, og ja, nu har vi fundet en modstander. Det samme med den her video. Lad os ikke håbe, han har et godt hold. Altså, okay, 90 chemistry. Benteke, Lukaku, Elia, Nasri Fellaini, Blind, Sterling, Sanja, Sako, Flara og Krul. Så det er sådan lidt, det er lidt bedre end vores, men lad os håbe, vi kan vinde stadig. Sådan. Vargas, ja, man! Fuck, det er godt. Fuck, det er godt lavet, Vargas. Yes. Ja, vi har den. Ja. Skyd! Ja! Yes! Jeg kan bare se Burn the block apart. Yes! Resten af kampene. Ja. Lallana. Nej. Fuck. Lukaku. Dårlig mål, mand. Sæt af. Sæt af. Kom nu. Ja! Sådan. Snart er vi owner ham jo. Ja, spil sammen. Ja, hovedet. Yes. Tak. Carol. Sindssygt, bro. Og så vinder vi 6-1. Ja. Og vi har vores første 3 point i Division 9. Så det er da altid noget. Det er meget godt. Og hvis den her video får 30 likes, så laver vi ikke rigtig mange pack openings, men en lille smule i hvert fald. Vi laver en lille pack. Nok 4-5 pakker. Packs, eller hvad fanden nu kalder dem. Ja. Husk at like og subscribe.